Ja, hej med jer. I forbindelse med, at jeg laver sådan en række videoklip af mine uger, så er jeg nået til et Paul Picot. Og jeg vil ikke fortælle ret meget historisk omkring de her ting, fordi at Paul Picot er faktisk et nyere mærke, så det går ikke langt tilbage i historien og sådan noget videre, men det er sådan set også lige meget, fordi det betyder jo ikke så meget i dag. Mange af de her gamle urmærker er jo overtaget af nye selskaber og nye produktionsmetoder osv. Så. Men her har vi et sådan en special edition af Paul Picot, og det hænger lidt sammen med de her farvevalg, der er herinde. En lidt speciel farveskive, jeg ved ikke, om man kan se det. Den har ikke sådan, som man ser det oftest, men et ret kraftigt ur, 48 mm, og herom kan man se på, at det er sådan en limited edition. Uret er lavet i titanium, og men er faktisk stadig ret tungt, synes jeg, i forhold til, at det er titanium. Og så har man en gummi, som faktisk er temmelig hård, vil jeg sige. Den er ikke, det er i hvert fald ikke silikone på nogen måde. Den er rimelig hård og kontant, når man går med den på håndledet. Ikke ubehagelig på nogen måde, men bestemt i forhold til mit Alpina, som har en meget, meget blødere rem, så er det her den rigtig hårde afdeling, synes jeg. Så er der et foldespænde, super lækkert lavet også. Og der kan man sige, der ser man meget af spændet, og der er selvfølgelig også navn der det på. Fungerer godt. Meget, meget lækkert gennemført. Og selve remmen hernede er monteret på den måde, at man sætter sådan to små splitter i her. Og de går ned i de her revner, der er i gummiremmen, og dermed kan man simpelthen bare skære til, og så få det til at passe til sit håndled. I kassen er der også en, den kommer faktisk med en gul rem også. Så hvis det er sommer, og man skal være lidt frisk, så matcher den her gule rem, den gule farve herinde i uret. Det jeg godt kan lide ved uret, det er meget kantet i det. Altså den stil, det har, hvor jeg selvfølgelig også godt kan lide, når uret er formet på en sådan, på den, hvad skal man sige, med afrundede former, så er det her sådan helt modsat af alting. Det er enormt kantet, og det er et dykkerur, som jo ikke ligner et dykkerur på nogen måde. Det minder, altså det er sådan et luksusur på et eller andet plan. Og jeg vil sige, at det vinder ved nærmere bekendtskab, men det er ikke et valg, de fleste vil gøre, og specielt ikke i Danmark. Men jeg har så valgt at gøre det, og det har jeg ikke fortrudt et øjeblik. Det bliver et ur, jeg ikke vil af med igen. Det er jeg blevet super glad for. Så, og så på den måde vil det jo også ende med, at det får en gang tæsk og en masse mærker, når det bliver brugt i det daglige. Men indtil videre, så holder det ret godt stand. Jeg passer da også på det, men ja, et fedt ur, som er lidt mere sjældent at se her i Danmark, tror jeg. Selve kransen her kan selvfølgelig godt køre rundt. Jeg synes ikke, det er den mest fantastiske, hvad skal vi sige, fornemmelse, når man skruer dem her. Det er det ikke, men det er okay. Og den er selvfølgelig låst, så den kun kører i en retning. Det selvlysende i uret som sådan, det kommer ikke nær mange af de andre uger, man ser i dag. Det er jo selvlysende, men det er ikke noget, der holder helt vildt lang tid. Så altså, man kan godt se, at der er stadig noget drøn på viserne. Men selve tallene, de forsvinder meget hurtigt væk igen, synes jeg. Så man kan godt sådan fornemme, hvad klokken er om aftenen, hvis man har uret på sit håndled. Men det holder ikke så lang tid. Det gør det ikke. Men det er nok sådan set også lige meget. Så er der skruekrone her, og man kan løsne de her små, og så kan man starte stoppe over det. Og ja, altså det er første gang, jeg prøver den her løsning, hvor man ligesom har spændt dem her, og jeg spænder dem jo ikke hårdt, noget jeg ganske forsigtigt. Og så har man skruekronen her, som også, hvad skal man sige,
et fint indslag. Jeg kan godt lide skruekroner på ure, fordi det er med til at holde det hele, skal vi sige, sådan rigtig robust sammen. Og uret her har det også, kan det også tåle at komme ned i vanddybder på 300 meter. Så igen, ikke fordi jeg bruger det på den måde, men jeg kan godt lide, at urene kan komme med der, hvor man nu er. Om det er ude at svømme, eller man går i bad med det. Så man skal ikke være nervøs for, at der kommer vand i uret. Og herovre siden kan man se heliumventilen. Ja, når man skifter rem, så kan man simpelthen slå stiften herude. Og så, det er forholdsvis let at have med at gøre. Der sidder et lille rør inde i, der holder det hele. Så. Yes, men det må vist bare være ordene omkring det her Paul Picot. Jeg smutter igen. Hej med jer.